Der er altid en risiko for bakterier i pools, men vi sigter mod at mindske risikoen og undgå overførsel af sygdomme samt kemiske allergiske reaktioner. Vi er nødt til at behandle vandet til den højeste standard for at beskytte børn og give en god svømmeoplevelse og luftkvalitet for alle, herunder også for personalet, som arbejder i svømmehallen. Vi bruger oftest klor til desinfektion af poolen, fordi det er det mest effektive desinfektionsmiddel. Men det har nogle ulemper. Det vil dræbe de fleste bakterier i vandet, men ikke bakterier, som vokser i biofilm. Klor danner giftige biprodukter fra desinfektion. Især de biprodukter, der bliver til lette gasarter og bliver frigivet til luften, er skadelige for badegæsterne. I alle pools findes biofilm, fordi bakterierne sidder fast og vokser på alle overflader i kontakt med vand, såsom bassinvægge, rørledninger, men mest af alt i sandet i sandfiltre, fordi det er den største overflade, der er i kontakt med vand. Bakterier danner biofilm, der er en gelébelægning, som beskytter dem mod klor. Bakterierne vil vokse inde i biofilmen, og selv høje koncentrationer af klor kan ikke dræbe dem. Vandet er surt på overfladen af biofilm, og det er her trikloraminer dannes. Trikloraminer kan forårsage lugt og øjenirritation og er ansvarlig for klorlugten i de fleste pools. En lav filterhastighed giver det bedste filtreringsresultat. Ved halvering af hastigheden vil effekten af filtrationen være 4 gange bedre. Det øger også reaktionstid for et flokningsmiddel såsom APF, hvilket giver det bedst mulige filtreringsresultat. Energiforbruget og støjniveauet vil også blive reduceret. Da vi er nødt til at returskylle med en filterhastighed på 40-50 meter i timen, vil en frekvensreguleret filterpumpe være en god løsning til at opnå forskellige hastigheder for filtrering og returskylning. APF er en stærk koagulant og flokningsmiddel, som skal injiceres i en zeta-potentiel mixer, ZPM. Denne ZPM blander vandet for at forbedre processen til koagulering og flokning. Ligeledes kaviteres vandet også. Zeta-potentialet reduceres, og oxidationspotentialet forbedres. Dette hjælper med at fjerne bakterier og parasitter ved filtrering. Kavitationen ødelægger cellevæggen på bakterien og dræber dem derefter ved oxidation. AFM har et overfladeareal 300 gange større end sand og en negativ overfladeladning, som tiltrækker alle partikler, der har fået en positiv ladning via APF-flokningsmidlet. Det stærke negative zeta-potentiale forhindrer bakterier i at danne biofilm på overfladen af AFM ved at fjerne den sure biofilm. Trikloraminer vil ikke blive dannet. Trikloraminer, også kendt som nitrogentriklorid gas, er årsagen til klorlugten i luften. Den giftige gas forårsager også øjen- og lungeirritation. AFM hjælper med at løse dette problem. AFM er et teknisk avanceret produkt, der giver optimal vandfiltrering i modsætning til sand og andre filtermedier. AFM fjerner meget mere fra vandet end sand eller enhver anden form for filtermedier. Men hvad der kommer ind, skal også ud af filtret. Dette er grunden til, at filtrene skal returskylles. Under en returskylning ved 45-50 meter i timen bliver AFM-mediet løsnet, og næsten 100% af alle tilbageholdte partikler og opløste stoffer fjernes. Det bedste et sandfilter kan opnå er omkring 70%. Samtidig anvendes op til 50% mindre vand til backwash af AFM, og medierne holder for levetiden af filtret. Klor nedbrydes af solen. ACO beskytter klor mod nedbrydning fra sollyset, så klorforbruget reduceres. ACO i kombination med sollys genererer frie radikaler, der har et meget højt oxidationspotentiale. De frie radikaler vil forbruge organisk stof i vandet, uden at danne farlige biprodukter. Alle produkterne og vandbehandlingsprodukter arbejder sammen om at forstærke de enkelte egenskaber, en synergieffekt, der giver den bedste vandbehandling. Det er derfor, det hedder DAISY, fordi det er Dryden Aqua Integrated System,
Den perfekte løsning til at få det bedste badevand og luftkvalitet for både private og offentlige pools. Perfekte sunde badeforhold for børn og voksne for lavest mulige udgifter. Det fås ikke bedre.